Se, jeg har fået et spørgsmål fra en bror på YouTube, faktisk. Som jeg tænker, okay, rimelig old school spørgsmål, men igen tænker jeg, der er sikkert mange, som sidder og måske har det samme alligevel. Se, det drejer sig egentlig om, hvor han siger, jeg har et eller andet firma. Skal jeg annoncere helt traditionelt i aviser, magasiner, eller radio, tv, whatever? Eller skal jeg begynde at annoncere på sociale medier, bannerreklamer, Google AdWords og den slags? Og det første, jeg vil sige, det er, der er jo ikke noget, man generelt skal gøre. Altså, for det første er der meget stor forskel på alle typer virksomheder. Jeg kan for eksempel sagtens se, den lille lokale frisør måske godt kan have noget ud og sende annonce i det lille lokale blad. Det kan jeg, altså, no doubt. Og jeg kan også godt se, at hvis man vil bygge et nationalt brand, eller vedligeholde det, eller revitalisere det, eller hvad ved jeg, jamen så kan TV og radio for eksempel være rigtig godt. Og dagblad og den slags også. Man skal bare være klar på, altså at kontaktpriserne i de traditionelle medier er som oftest ufattelig høje i forhold til forskellige online medier. Det kommer selvfølgelig fuldstændig an på, hvilke vi snakker om. Og det er derfor, man kan ikke fuldstændig generalisere det, ikke? Men man skal bare huske på, ikke, at man på nettet meget ofte kan købe en meget mere præcis del af sin målgruppe. Problemet er, at sætter en annonce, eller hvis man kører en reklame på det kan være på TV2 for eksempel, så rammer man ufattelig bredt. Jeg ved godt, at man selvfølgelig til en vis grad kan lægge sig i halen på et eller andet bestemt program, der har en bestemt målgruppe, men stadigvæk vil man ramme ufattelig mange, som ikke er inden for ens målgruppe. Man skal huske, man kommer til at betale sig for hver en af dem. Og det vil altså sige, at hvis man har et produkt, et mobilselskab eller et eller andet, man gerne vil annoncere for de unge, så rammer man altså også folkepensionister og baby, og man betaler for hele dynen. Babyer betaler man nok ikke for, men i hvert fald betaler man for mange andre. Og så er der den anden ting, som gør, at offline-annoncering, som jeg vælger at kalde det her, er svært. Det er, at man ikke kan måle på det særlig godt. Jeg ved godt, at kører man en kæmpe tv-kampagne, så får man noget måling. Men det er stadig målinger, sådan, der kommer et stykke tid efter. Og jeg må være ærlig at sige, at jeg stoler ikke på dem over en dørtærskel. Og jeg ved også godt, at man får et eller andet fra dagbladen og sådan lignende, men de virker meget pumpet for mig, og det tror jeg sådan set altid, det har været. Det har altså været best case scenario gange med 8, og så har man, de tal, man sådan får. Det fede ved at annoncere på nettet, det er, at man som regel kan ændre sin annonce meget ofte. Altså annoncerer man på Google AdWords, så kan man jo ændre den 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Det vil sige, hvis det ikke virker, så kan man ændre det sådan her. Man kan splitteste, det vil sige, at man kan køre måske 10 forskellige budskaber, og så kan man teste i den anden ende, hvad der virker bedst, og så kan man ligge og optimere det. Og det gør, at det er meget sjældent, at man rammer den i røven første gang. Ikke? Hvorfor skulle man gøre det på et dagblad eller på TV2? Ikke? Altså, det ville være et lykketræf. Ikke? Så utrolig mange penge af dem, der bliver brugt på de traditionelle offline-medier, man ikke kan måle på sådan her, jamen de er spildt, no doubt. Altså mit bedste bud er, 95% af dem gruer lige ud i rendestenen. Men det er klart, altså har man røven fuld af penge, og man er en big corporation, og man virkelig vil give den gas, jamen så betyder det måske heller ikke så meget. Så det, der reelt set betyder mere, er måske, at man kan gå ned i golfklubben og vise, at man har købt en hel side Berlingske, eller man kan sidde ned i golfklubben og sige, hå, så i min reklame på TV2 eller andet. Jeg tror, for helt ærligt, tror jeg, 50% af årsagen til, at folk annoncerer på de her traditionelle medier, er, at de kan sidde ned i golfklubben og prale over for de andre folkepensionister om, hvad man har lavet. Og hver gang det ikke virker, at man ikke sælger særlig mange ekstra hemstrede gemser, jamen så er standardsætningen, og så har vi købt noget, jamen så har vi fundet noget, så har vi også fået noget branding. Og branding, når folk begynder at snakke branding, så kan du sige 99% af gangene, så det de siger, det er, det er sådan den der, det er undskyldning, altså det er, hvis du sælger en hemster gems, og du har betalt, hvor føler du for at sælge 100, så vil avisen eller tv fortælle dig, jamen, så har du fået 99% branding. Og så vil jeg lov til at sige, fucking bullshit, branding, altså det er ikke fordi, jeg underkender branding er pisse vigtigt, men altså, gør dig opmærksom fra starten af, er det branding, altså er det awareness, branding,
positionering, er det det du køber, eller er det call to action, hvor du har solgt et eller andet, og hvis det er det sidste, så er alt det du ikke får, det spil. Altså have det op i hovedet, det er det måske ikke helt, men det skal som markedsføringsperson i hvert fald være din klare. Altså der er ikke nogen der bagefter kommer og siger, så fik du også noget branding for ligesom at dække over lortet ikke virke, så skal du sige, ja, og du får den her lige op i røven, hvis du ikke giver mig mine penge igen. Så jeg vend tilbage til spørgsmålet, hvad skal man gøre? Jeg kan ikke svare 100% generelt, men 99% vil jeg sige online. Og der er masser af fede online medier, og det meste det kan måles direkte. Så sørg for at have nogle ordentlige måleprocesser. Lad være med at gå ind i et eller andet, uden at du ved, hvor mange har set det, hvor mange har klikket, hvor mange har kommet ind på dit website, hvor mange har købt din hemster gems, eller bedt om mere information osv. Og så sørg for at lave en masse forskellige, landingssider, der rammer din målgruppe godt. Sørg for at lave en masse forskellige kreative udformninger af dit banner eller din annoncetekst. Og sørg for at teste hver en møtrik, og hele tiden, næsten hver dag, følg op på, hvordan det fungerer. Fjern det, der ikke virker. Put noget nyt ind og se, om det virker bedre end det foregående. Og bliv ved og ved og ved. For det nytter ikke noget at køre en masse markedsføring, hvis det ikke giver den ønskede effekt. Og jeg ved, der er masser, der gør det på den måde. Åh, vi sælger ikke nok, jamen, så putter vi flere penge ned. Men det er ligesom min hund, ikke, der går ud og prøver at fange min unger har en kanin og en marsvin, der er sådan en udendørsbur en gang imellem. Og min hund løber rundt om det der bur, ikke? Og når den så får en rigtig kvik idé, så løber den anden vej rundt. Og når den så rigtig får en kvik idé, så løber den anden gang rundt. Det spilder tid og energi, for den kommer ikke til at fange den kanin eller den marsvin. Ja, det kunne den faktisk gøre, hvis den gav sig et hop og hoppede ned oven i buret, den så tungt, så den helt sikkert ville smadre buret. Det ville være smart, men det finder den sgu ikke på. Så min hund er faktisk lidt som de gamle markedsføringsdyder. Det er, jamen, hvis du ikke får den ønskede effekt, så put flere hestekræfter og penge i lortet, indtil du får solgt det, du skal. Nye smarte mennesker, de ændrer approach, de drejer, tweaker, og så får de lortet til at fungere. Så det var et meget langt svar på et faktisk ikke særlig ukompliceret spørgsmål, så derfor lidt langt svar. Jeg vil klart sige, gå online, hvis du er i tvivl. Ha' det godt.